Jamen, det jeg forstår ikke, hvad havde de tænkt sig ved at sende så stor en ballon ind over USA. Men, altså synes der må også, jeg tror godt at begge dele kan være rigtigt at det er en spionballon. Men den skulle ikke have været ind over fastland USA. Selvfølgelig er det en spionballon. Hvad fanden skulle du med en, ja, ja, en nej. Et public service værballon over staten Montana, nej. når du ligger om på det den scene? Give det giver ingen mening. Har du fulgt med i, øh... Den internationale krise, der er øh, vejrballongen over USA. Helt vildt. Jeg har set de vilde billeder og videoer. Øh... 18 kilometer op i luften. Ja, på størrelse med tre busser. En heliumballon nærmest. Det er jo nogen har kunnet se den med det blotte øje hen Montana. Til dem, der ikke ved det, så har Kina haft en øh, ballon. En luftballon. Ja. Bare en vejrballon jo. En vejrballon. Ja, en spion, spionballon. Alt afhængig ja. af, hvilken stor magt du lytter til. <laughs> sendt ind over Montana... Og, ja. og andre sådan lidt, skal vi sige, affolkede stater, hvor USA har en, ja. en masse militære anlæg. Bogstaveligt talt fly over country. Men det blæser jo også de steder. Ja, ja. <laughs> sådan det er okay. det gode ved en vejrballon. Ja. Den har jo ret til altså, at Altså, den har hængt deroppe øh, ja, på størrelse med et mindre rolefly. og Jeg tænker, hvor fanden de har sendt den op henne? Den må have haft en lang tur. Den er blæst over stillehavet eller ja, et så land, skal, Ja, så skal den være sendt op fra skib. Ja, det er plausibelt. Men ja, jeg ved ikke, hvad reglerne er for opsending af ballonger men, i den men størrelse. Men hvordan amerikanerne ikke, at opsendelsen af så stor en ting Jamen, det... fra, en, fra, et skib i Atlanterhavet eksempelvis. Men det lød til, at, at Biden havde, han var blevet briefet på forhånd, at uh, der er den her ballon, hvis det gør noget. Jamen, de ventede med at skyde den ned, til den var over et Ja. Og det synes jeg, det er sgu uamerikansk. Ja, men det er, jo, det er ikke så godt ud, hvis nogen får en kinesisk ballon i hovedet og dør. Jamen, det, er jo, det, er jo ikke gode men det ligger jo i ordet ballon. Der er vel ikke så meget struktur, der falder under. Jo, fordi der er jo forestiller, under den. Der er alt det, der er træls. Fordi selve der er nogle dybød. solceller, så den har kunne være selvflyvende. Ja, yeah, og der er noget kameraudstyrende. Du, du bare... Ah, ja, det kommer an på, hvem du spørger igen. Hvad og varmekamera varme måske. Det altså, om det har an. været varmt. Nej, der har været en lille, sådan en lille vindhane, siger kineserne. Nå, selv hvis du nu fik en af vores webcam her fra studiet, i, i trynen fra 18 km højde, at det er jo ikke rart for nogen. Nej, det er klart, den kan opnå en vis velocitet, inden Stor, den rammer over. Jeg, jeg undrede mig bare over, og nu kommer vi jo til det gode ved det, og det er jo der, amerikanerne kommer lidt tilbage. Hvad gør man så med en øh, uautoriseret værballon fra ens ærgerivaler, øh, fra øh, Kommunistpartiets Kinas hånd? Man sender to Raptor på vingerne, og skyder ja. den ned med en missil. Ja. Det er fandme amerikansk at plygge en ballon med en missil. Det er helt sygt. At det er virkelig... Det må have været så fed en opgave. Altså, skyd en ballon. <laughs> Også fordi to fly, ja. sådan, altså, hvad regnede med at møde dig og Altså, vi har skudt en skyde <laughs> I igen. altså, eget luftrum. Den laver den der lyd. Det har været en rigtig dogfight, som ja, i det må... de gode gamle dage. Det må have se set så fedt ud. Også stor ros for, at de ikke bruger en, do... en drone. At de giver ja. en pilot æren for det. 18 km højt, det er sæt med højt. Er det dobbelt af, når du er ude og flyve, øh... flyve, langt væk. Er de helt store rotefly, der ligger og banker over de store havesne, og de ligger vel en 10-12 km. Ja. Det er fucking højt op. Så lige en nips højere. Det er fandme vildt. Men det er ikke engang halvt så højt, som Felix, Felix Baumgartner og sprang ud fra. Nej, det kan man lige nej, hoppet som, som, menneske. Han nåede den for 42. Åh, oh, stadig forfærdeligt. Det er stadig. Ja. Det er et historisk øjeblik i min Han læggetil. fik på en eller anden måde næsten ikke ros nok, selvom han fik meget. Jamen nu kommer, men vi husker den. Ja. Fuck, man, det var vildt. Øh, der er fundet en ny ballon, også en kinesisk, nu over Colombia. Jamen, det må de sgu selv have sig af. det jeg, tror, tror jeg. jeg også. Der tror jeg meget, at vi er ude i noget slangbøs og noget, altså, det er jo faktisk ret vildt, i og med, at der er selvfølgelig det der med, at USA's udenrigsminister var faktisk næsten på vej ombord i et fly for at tage ja. til Kina og have et møde med Kinas ditur. Der har og været dårlig stemning i noget tid, og den skulle ligesom glattes ud nu. Taiwan og alt det der har været ja. et tændt emne, ikke mindst fordi Nancy Pelosi tog sådan en uanmeldt tur til Taiwan, bare gik rundt i høje hælder og startede Som om stræls. hun skulle noget derovre. Så sædlig sindsættende. <laughs> Men øhm, den er aflyst. Ja. Der var ellers afsat lidt tid til, at Peter Plys også ville kigge ind forbi mødet. Ja, det skulle have været rigt, rigtig stort. Men det er aflyst nu, og det, det, er jo, altså man kan jo sige... Ja, Kina var jo så rigtig røvet og aflyst ligesom, eller så blev festen ikke til noget, så tog de til møde med Putin i stedet for. Ja. Så det var sådan en dobbelt op på røv. Som vi kender Kina. De har i øvrigt også haft frækheden til at, øh, til at sige, at de, det med den luftballon, som de siger, det er mm. en vejrballon, det er force majeure. Ja. Og det er ved bestemt. med at sige, at den bruges til civile formål. Hvilke civile formål, der involverer sådan en ballon i 18 km højde hen over staten Montana, det kommer de ikke ind på. Nej. Og man kan ikke fortælle alt. Ja. Og de har fyret en. Vigtigst af alt. De har fyret chefmetrolog. Hmm. <laughs> Så tals at få det opkaldt. Også ikke? sådan nederen for ham, fordi han har... Han har jo med statsgaranti han har ikke, ikke haft noget med den her endå. at gøre. den eksisterede. <laughs> Nej. <laughs> Nej, men uh, Kina Ej, det siger, at slut. USA de bruger den til at svært uh, kineserne til. Ja. Og det, det, er jo igen lille energien, der er i Kina, at de er meget sarte. Selv når de bliver taget med bukserne ned. Men omvendt, det må også være træls at se noget af sit eget. Har dem kunne blive blæst ud af himlen uh, af to Raptors f 22, der bare kommer. Men det, jeg ikke forstår, det er, vi, vi er jo alle sammen med på, at Tina er relativt højteknologisk, når det kommer til teknologi. Og møf. Jamen, jeg tror, den er skummel. Jamen, det er det, jeg forstår ikke. Hvad havde de tænkt sig ved at sende så stor en ballon ind over USA? Men, altså, synes, der du... må også, jeg tror godt, begge dele kan være rigtigt, at det er en spionballon, men den skulle ikke have været ind over fastlandet. Selvfølgelig det er det en spionballon. Hvad fanden skulle du med en, ja, ja, en, nej. en et public service-værbalon over staten Montana, nej. når du ligger om på det den giver jeg jeg af ikke ja, det? Det mening ingen Det igen. Det er sådan noget, hold op med at prøve at lave ja. sådan en finmasket forklaring. Selvfølgelig er det det. Men ja, jeg tænker også, havde I regnet med, at den ikke ville blive set? Altså, tre HT-busser, som jeg fik det beskrevet. Jeg synes det er mere, det er interessant, at der, der, der må være gået et vist stykke tid, inden USA bliver bekendt med den. Ja. Altså Montana, det, nu råder jeg mig ud i noget det det eller det er jo det er midt i noget. nogenlunde midt ind i landet. Montana. Det er sådan op nordpå, tæt på Kanada, lidt tættere på Stillehavet end på Atlanterhavet højt op. Det er sådan en rigtig øh, skurkesenatoren i en halvdårlig action-serie, gemmer sig der. Ja. Ikke? Yep. Jo, den er kommet ind over Wyoming. Ja, Wyoming er, det er jo snowboard territoriet Jackson Hole. Og, og sådan så der. Montana. Jamen, der er det langt fra Wyoming til Montana. Nej, hvad er det så? For helvede. Washington for helvede ja. den stat. Undskyld. Wyoming er længere nede. Ja, det, ligger det, det under ligger Montana. Det, det ligger, og, og det grænser op, til er. Montana. Gør det? Ja. Vi har den her. Nu, nu tager vi den skulle. Giv mig lige en stat her. Du kommer flyvende øh, langs øh, USA's østkyst, så rammer du... Hey, det klassiske, det er jo San Francisco, Los Angeles. Det er ligesom nede på midten. Men hvis du så går opad, så har du Oregon med Portland, og så har du Washington helt op og pointen med er, jeg har, pointen er, at jeg har ret med, hvor Montana ligger. Fuldstændig. Fordi jeg, jeg, jeg var lidt ved siden af. Jeg kom til at placere Sydkorea på den forkerte side Fuck af Kina det. i sidste uge. Fuck. Det er glemt. Men ja, det irriterer mig, at Wyoming ligger der. Jeg havde set Wyoming ligge nede omkring Kansas og Iowa. Ja. men Det gør den slet ikke. En dag, så går vi lige igennem alle de der stater. Det er lidt pinligt i med, at jeg faktisk har været i Wyoming. Nej, prøv at høre. Det er jo hele det, der er splittelsen i USA. De er jo, der er jo heller ingen derovre, der går op i, hvordan de der stater ligger. Og det er derfor, de, de af Montana er midt ind i landet. Så ja. den er jo braget hen over Seattle, Washington, måske. Kan Kanadierne har jo ikke været. De er jo ligeglade. Men det er bare interessant, synes jeg. Og ja, som du siger, hvad havde de forestillet sig, kineserne? Ja, det er det, jeg ikke kan forstå. Det synes jeg er det mest. Der hvor det er, at det er jo, det er jo en, det er jo en formidlende omstændighed, at det er en ballon. Helt klart, det virker ikke farligt. Det, det, er egentlig meget smart tænkt i den forstand, at okay, vi krænker ja. øh, amerikanernes luftrum, men det er med en ballon, slap af. Hvis det havde været alt andet, så uha. Så, så havde den det er som om noget. en fast konstruktion er mere uhyggelig. Jeg tror også, amerikanerne, de er at de kan få plukket noget mere håndgribeligt ned. Ja. Jamen, Kæft, de der standby-jægerpiloter, ja, ja, de var bare klar. <laughs> De havde bare de har siddet så klar med De havde siger. highway to the danger zone. Så kommer de op, og så er der en fucking ballon. til ja. det er løgn. Jeg skyer den. Ja. Kæft, der har været en højlydt debat på, på radioen om, hvem der får lov at plukke. Ja, hvad skyer vi den med? Ja, ja det er jo sådan noget. Det er bare dumt, Isil. Der var jo, de måtte jo simpelthen udsende, og det er jo her også, hvor USA er perfekt. Uh, Idaho's sheriff, chef sheriff, måtte udsende et uh, officielt meddelelse, public service, om at folk skulle stoppe med at skyde efter øh, ballonen ned på jorden. for øh, det var folk ligesom gået i gang med. der er 18 kilometer deroppe, ja, ja. men du ved... Nu så føler man den mere, end man, men vil, man du burde. Hvad, vil, men vil du hvad, det synes jeg faktisk er lidt sippet. Det strider jo imod. der er på en eller anden måde nogen, ja. der siger... Det Constitution. Er, ja, det er ikke second amendment, Men, det, der. men det var lidt, fordi det var, teknisk set var det jo faktisk farligt, at folk skød op i luften med kugler. Hvorfor? de falder jo ned igen. Ja, nu må du holde op med det der. Ja, ting, der, altså, ting, der ryger op, skal også ned. Jo, jo, men det er jo, bare, det er jo en del af livet. Der, der kan komme noget fra I himlen. I hvert fald jo. Så... Du kan få noget i hovedet op fra himlen. Tænk på dinosaurerne. Ja. Nej, så det, det, blev stoppet, fordi folk var gået i gang med at finde en gammel muskudonner. Prøv at se, om de kunne plukke den ned.